Jeg hedder Gini. Jeg hedder Martin. Nå, kom Tak. så her. Okay. Der er ikke noget, hvad jeg for nu har vi skændes. Jeg tager et stykke kage med. Nej, hvor fint. Faktisk et par. Tusind tak. For helvede smager det. Ja, godt. Ja, ned din kage over her igen. Ja, kage. Kom herind igen. Men der er kaffepause. Kom herind! Okay, vil du have et stykke kage? Nej tak. Jeg har en grine nede i sofaen. Se, der er med. Nej! Okay, der er 3 stykker. Der er en til. Nu skal du prøve det her. Hvad synes du om det der, mor? Det ser berøvet ud. Berøvet. Det var et godt ord. Berøvet. Hørte I det, mine børn? At han lige var her. Det var berøvet. Kom herhen og Der er så mere kage. Der er mere kage. Der er mere kage. Jeg har ikke lyst til mere kage. Der er mere kage. Der er mere Der er kage. ikke kage. Der er mere kage. Nej. Okay. Det smager ikke godt. Nej. I skal aldrig til gå hen på mørket. Der er mere kage. Der er en meget Der er mere kage. Der er en Der er meget mere kage. Yay. Ved godt, ved godt, at min far er kineser, så længe hun tager det hele, fylder jeg op igen. Der er mere kage. Fordi i Kina, hvis vi spiser op for Der er mig mere mere, kage. hvis vi spiser op Der for er mere kage. hvis vi spiser op for mere og mere kage i Kina. Jeg hader hans far. Der er mere kage. Jeg skulle spise middag hos ham, fordi jeg ville være så høflig, ikke? Og så mente han bare, at så spiste jeg helt op 3 gange. Du skal rigtig ind. Det blev meget voldsomt. Der er mere kage. Jeg kan ved indtil der ikke er mere kage. Nå. Der er mere kage. Du bliver ved med at spise op. Det er din egen skyld. Der er mere kage. Hvorfor kan du ikke bare stoppe? Og nu er du hardcore kattespiser. Kattespiser. Katte spiser du katte? Det er fordi, du spiser det hele, så skal jeg ved med at fylde op. Jeg tager lidt bolden. Så skal jeg også have en. Nej. Jeg kan, du